Hejsa, nu skal vi to til at være kreative sammen igen. Og den her gang så vil jeg vise dig, hvordan du kan knytte nogle rigtig flotte armbånd med vores helt nye regnbuesnor. Du kan for eksempel lave en rigtig flot keyhanger som den her. Eller hvad med et smart armbånd, hvor du kan skrive dit eget navn med perler. Eller måske noget, der lige er lidt sejere, med nogle rigtig flotte dødningehoveder i alle regnbuens farver. Og det er den her teknik, jeg skal vise dig nu. Så hvis det kunne have interesse, så synes jeg, vi skal se at komme i gang. Og jeg skal bruge en midtersnor, hvor perlerne skal trækkes på. Og der bruger jeg den tynde regnbuesnor. Og jeg har taget et stykke her, som er cirka en 50 cm. Og så skal jeg lige have fundet min plastiklås. Vores helt nye plastiklås her, som er rigtig, rigtig smart. Og der tager jeg, putter lykken igennem her, og laver en fastgørelse her. Sådan. Så tager jeg det stykke snor, jeg skal knytte med, og det er den kraftige knyttesnor. Og der har jeg cirka klippet omkring 2 meter af, så det er et godt langt stykke, som du kan se her. Og der gør jeg faktisk nøjagtigt det samme. Trækker lykken igennem. Og enderne igennem lykken. Og så sørger jeg lige for, at min lille snor ligger i midten. Sådan så mine perler kan komme på. Så har jeg et bræt her, hvor jeg har et lille søm på. Og det er simpelthen for at holde styr på min knytning. Og nu kan vi begynde. Som du kan se her på armbåndet, der er lavet, så starter vi med nogle knuder, og så ellers perlerne undervejs med faste antal knytte knuder imellem. Så det vil jeg gå i gang med nu. Jeg starter med at lægge en lykke i venstre side. Midtersnoren skal ligge foran. Og så binder jeg faktisk en knude ved at putte snoren i højre side over midten og igennem lykken. Og så trækker jeg ind og strammer til. Sådan her. Det kan være en god hjælp at tage noget tape eller andet. Det kan også være lærerens tyggegummi eller noget, men nu tager jeg lige et stykke malertape og lige fastgør midtersektionen her. Sådan. Nu lægger jeg lykken i modsatte side. Putter den om bagved her. Den anden snor om bagved og over igennem hullet. Hvis du arbejder med børn, så kan det nogle gange hjælpe at sige, at man laver et firtal. Så man laver et firtal. Sådan her. Med lidt god vilje kan det godt ligne et firtal. Den anden snor bagved. Over igennem hullet. Og stram til. Og hvis du er i tvivl om, hvor du er nået til, og hvad for en side du skal lave din lykke i, så kan du altid se det på der, hvor snoren kommer op. Det er den side, du skal lave lykken i nu. Så nu laver jeg lykken i højre side. Hvis du nu gerne vil opnå en snoet effekt, som jeg viste dig før i den her flotte keyhanger, så bliver du ved med at lave lykken i den samme side hver eneste gang. Og det opnår du simpelthen en snoet effekt ved, fordi den begynder at dreje rundt efterhånden, som du knytter. Og nu er det ved at være tid til at trække den første perle på. Jeg tager min perle her. Så løsner jeg lige min midtersnor. Og trækker den på. Hvis du ved, at hullet i perlen er stort nok, så kan du også lave midtersnoren i den kraftige. Men lige med den her, der er det bedst at bruge de tynde, så jeg er sikker på, at midtersnoren kan komme igennem.
Og det jeg så gør i al sin enkelhed, det er, at jeg faktisk bare fortsætter knytningen udenom perlen. Så nu skal lykken være i venstre side. Laver mit firetal herover. Putter højre snor ind igennem hullet. Og strammer til. Og det er vigtigt at huske at stramme til rigtig godt undervejs. Og så ligger perlen sådan set bare midt i knytningen. Og så fortsætter jeg fuldstændig som før. Min lykke. Put ind igennem. Og stram til. Nu er jeg næsten færdig med mit knytteforløb, og jeg har knyttet min sidste perle på. Jeg har målt undervejs rundt om mit håndled, og armbåndet inklusive låse skal være ca. 20-21 cm. Så mit fletteforløb skal være omkring 18,5-19 stykker. Så nu har jeg gjort det, jeg har taget min midtersnor, trukket igennem min lås, og kørt den bagom, og så har jeg lige tapet den, så den ikke løber nogen steder. Og så fortsætter jeg faktisk med at knytte rundt om midtersnoren, men nu er den bare låst, sådan så jeg får den korrekte længde på mit armbånd. Nu er min knytning færdig, og jeg skal have lavet en afslutning med de tykke knyttesnore. Og ligesom jeg i starten lavede en dobbelt start, kan man sige, hvor jeg både havde den tynde og den tykke knyttesnore ind igennem låsen, så tager jeg dem lige ind igennem her, og så skal jeg have fastgjort dem i knytteforløbet om på bagsiden. Og det her, det kræver en lille smule tålmodighed, og hvis man har noget spids, som jeg har her, så er det en god hjælp, fordi så kan man få puttet enderne ind bagved. Så kan det altså også lige være en god idé, som jeg lige gør nu, at lige klippe de lange ender af, så man ikke har for meget at holde styr på. Og så skal jeg lige have kørt de her ender ind igennem. Sådan her. Og den anden skal jeg lige have ind igennem her også. Sådan her. Og så gælder det faktisk om lige at få strammet godt til, så den ligesom låser sig selv. Sådan der. Og så er det jo op til dig selv nu, om du vil lime eller smelte enderne, eller en kombi af begge dele. Jeg tager simpelthen lige noget kontaktlim her. Giver en god klat sådan tæt indenpå, så jeg ikke får for lange ender. Så tager jeg lige noget her til at knytte ned med. Tryk ned med. Så mangler vi den tynde ende her. Så løsner jeg min tape fra før. Og så kan jeg lige give den en klat lim her. Klipper enderne af. Og så gør jeg lige det, jeg forsegler enderne med lidt ild her. Sådan så de ikke løber op. Så kan man lige trykke de smeltede ender ned. Sådan der. Nu har jeg et armbånd. Med den smarte lås, så er det nemt at lukke op og i.